bliver aldrig træt af det her. Nej. Det er så skønt, du. Det er den fedeste udsigt. Ja. Ja. Men kom med herned og kig. Skal du se. Der er sgu noget, der irriterer mig, du. Prøv nu at se her. Åh. Oh. Der. Der. Den er ny. Og der. Lige der, ikke? Og der er en. Og den der har spist majs, kan jeg se. Ja. Og ved du hvad? Det er jeg rigtig træt af. Det og derfor, jeg vil have bygget et kontroltårn. Jeg vil op og have kontrol over det her. Jeg vil skulle kunne se, hvad der foregår. Hækken er alt for høj. Jeg kan ikke følge med. Jeg kan ikke se, når de pøllerer herude. Det laver vi, du. Det gør vi. Fordi at rende rundt i det der med baretæer, når man skal ud og bade, du ved. Og jeg har noget med. Bare kom. Fedt. Jeg har skaffet en bil. Det er fedt, du. Og kom derop, det bliver fedt at sidde der. Total kontroltårn. Nu skal vi se her. Vi skal have den op i den højde der. Det er cirka heroppe, ikke? Ja. Og der står bilen så på et eller andet stativ, som du... Jeg har tænkt mig at svejse det op af noget jern. Sådan at lave et plateau simpelthen i den højde. Med svejseapparat og hele balladen. Og hele balladen. Fedt, du. Det skal bare kunne holde. Ja, du ved, så laver jeg de her stativer i granrafter og binder dem sammen og sådan noget, så jeg kører i træ, ja. Og du kører i jern. Ja. Og så tænker jeg, når vi så skal hejse den op, ja. Der har du alt det grej til det. Jeg har sådan en kædekran. Og jeg har masser af tovværk med. Det er godt. Det bliver fedt, du. Kom så. Lidt frem endnu. Og rundt, rundt. Gas. Stop, du. Det er fint. Ved du hvad? Det er fantastisk. Og tænk på, vi kan få en 6-7 timer til at gå med at få den her hejst op i luften, du. Det er ja, en 6-7 timer. Det. Ja, og det ved du hvad, jeg kommer til at tænke på her i sidste uge, du. Der var jeg på en lille ø, hvor der var en mand, der boede ned i en vulkan, nu 200 meter nede. 70 år gammel, han har boet der i vildt mange år. Altså, det er jo også en måde at bruge sit liv på, ikke? Ja, ja. Men jeg vil sige, der har jeg nu lidt federe med de små, korte projekter, ikke? Jo. Det pikker lidt mere, ikke? Det her, det synes jeg altså... Kan du ikke se, det er jo det fødte kontroltårn. Det er en italiener. Ja. Turn around. Skal jeg turn around? Yes. Oh, I love it. Så skal vi have taljerne på, du. Whoop. Yep. Whoop. Bum, bum, bum. Her har vi det. Sådan. Den er mægtig. Kom så. Skal jeg give den en? Ja. Kom så her. Bliver vi glade. Har du fat? Ja. Bind. Bind. Der. Det er godt nok. Ja. Sådan. Og det tror vi på. Ja, nu er der bare ikke nogen, der skal rykke i den her jo. Så kommer den tilbage. Det er der ikke, du. Og der skal bilen helt derop. Det skal den. Det er skide godt. Det kan det låte være. Hva? Ja, ja. Men ved du hvad, du gamle? Nej. Vi har ikke tænkt på den der krog. Den skal vi have ned til, når vi skal hejse den anden op. Nå, så skal vi bare lige have den hele ned igen. Det kan den ikke, du. Så nu tager jeg lige binder kniven på stangen. Nej, nej, nej. Ja, den der. Ej, mand. Hvis du vil have en kniv på. Ja. Zup. Den er fed. Den binder vi på. En, det vi kalder en... Super. En voksen kniv. De er familie. Ja. Ja. Det bedste. Ja. Ej. Det her, det er den største i familien. Ja. Tror du på det der? Åh, hold op, du. Hva? Du bliver ved, du. Det er hver gang. Det her, det har jeg rejst med, du. Ja. Flere steder i verden, og de skreg, du. Hver gang jeg tog hjem. Prøv lige at holde den op. Ja. Du... Hallo. Bag på bollerne, mand. Skal du prøve den? Nej, det er dit projekt, det der. Nå. Nej! Det er bare synd for det stykke tovværk. Pas på.
Yep, sådan. De to her, ikke? Det er dem derovre. Og den her, der står her, det er den, jeg skal til at rejse op nu med det her stativ, jeg er ved at lave. Hvor sen svejser? 2011, ikke? Nej. Det svarer til en madkasse til en voksen mand på Lindøværftet, ikke? Den her, den er udviklet af rumfartsvæsenet. Her, der kan jeg se dig. Du må ikke kigge, når du svejser. Lige så snart jeg kommer lys i, så bliver det helt sort her. Så lukker den. Ja, ja. Nej, det ser fedt ud, mand. Så lys. Nej, det ser helt vildt fedt ud. Skide godt. Ja. Bum, bum, bum. Ej, der er simpelthen så fyldt med harpiks i den her, du. Det kunne godt være, at jeg skulle gå over og lege med jern i stedet for i virkeligheden på et tidspunkt i livet. Kan du se? Så er der ved at være en af gavlænderne her. Nå, den bliver ikke højere end det der. Nå, det er også fint. Det er fint nok, du. Altså, ved du, jeg tænkte også på, du. Nu kommer der jo, når det bliver sommer, så kommer der jo også andet end hunden på stranden, ikke? Det bliver altså, der sidder vi altså godt, det kan jeg godt sige. Så du mener, at blodet stadigvæk kører lidt rundt mellem tændstumperne på dig? Jamen, det er godt. Det var jeg slet ikke klar over. Jo. Det går jo også hurtigt at arbejde i jern ind i træ. Det er det. Det gør det, du. Jeg kan godt lide, når der sker noget. Bum, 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 du. Der er mange badepiger, der tænder på sådan en stor sort smed, du. Tror du det? Man bliver helt glad i låg af det her røg her, man gør. Ja, man bliver glad. Der er sådan noget af min barndoms nytårsaften, og jeg ved ikke hvad. Jamen, der er måske en eller anden grund til, at vi er udråbt som verdens lykkeligste folk. Det kan jo godt være, at det er sådan noget som det her, der de er sådan lige, hey, det går de at lave deroppe i Danmark, du. Ja. Man tænker meget, meget, meget lidt over både knyst og alt muligt andet, når man bare kan gå med det der, ikke? Og du ved, det der med at begynde at skære tænder og det der, ikke? Altså, jeg mærker det jo ikke mere, når vi er i gang her. Jeg vil tro, om man så havde en hæmoride, du. Man vil ikke mærke den. Man vil ikke mærke noget til vredens druer. Dag. Ja, du er Jørgen. Så du om den krumme ryg? Er det en snavser, du har med? Nå, nej, okay. To styk. Ej, vi leger bare. Vi skal have tiden til at gå, jo. Det er snart efterløn, ikke? Ja, åbn den ryggen, Jørgen. Hva? Hva? Nej, han var flink nok. Jamen, hvad ved I kraft, det er ikke, du. Yes. Perfect. Kan du se, Jørgen? Nu nærmer det sig. Det er dejligt. Hva? Det er sgu godt. Hvordan går det med alle snorene? Det går rigtig godt. Altså, det tror jeg på. Det tør jeg godt kravle op på. Og fuldsvejsninger. Ja. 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 Hvad er det, der sidder her? Jørgen. Vejer det ene hjul mere end det andet, eller hvad? Det er jo det, der er fordelen i metalindustrien, ikke? Vi kan altid forlænge materialerne. Det kan I sgu ikke ud i skoven. Vi klister lige lidt. Du. Vi lægger lige en lille lus ind her, ikke? Det er fint. Ja. Sådan. Ja. Skide godt. Jamen, Men ved du hvad? Nu er det her færdigt, ikke? Ja. Der skal ikke gøres mere ved det. Nej, fandme nej. Men er du frisk på at give mig en hånd med det her? Ja, det ser rigtig spændende ud. Vi kører slipstik. Slipstik, du. Vi starter helt herude. Ja, vi gør. Sådan. Can you see it? Can you see it, my friend? Og den skal 3,20 mellem hinanden. Nej, 3,82, så da. Det er der. Det er det. Er den der? Den er der, du. Krammer. Det lykkes sgu. Det er fedt. Jo, men det er jo ikke blevet til en hel kran endnu, jo. Nej, det kommer. Det skal nok gå.
kan du ikke give mig noget gas? Jo. Så kører den sand væk. Hvordan ser dine fingre? Det er jo... Jamen, det er derfor, vi har ingen allergi. Vi har altid fået skidt. Ja. Er det ikke den der ikke ret ud? Den er jo fuldstændig handicappet. Jeg tænkte, jeg har fundet et hjælpemiddel til dig. Hvad er det? Nu skal du se her. Jeg synes bare, det er så synd. Du kan jo efterhånden ikke engang tage omkring en teske, når du skal røre rundt. Jeg skulle også være fuld af knyster, du. Så får du den lige her. Så kommer du herover og ser. Så gør man lige sådan her. Ved du hvad? Det der, det er intet mindre end genialt. Er det ikke bare genialt? Det der. Og så får du... Værsgo her. Nej. Det er sådan noget, alle plejehjem i Danmark skulle investere i. Kan du se det? Ved du hvad? Det smager lige så godt, som det lyder, og det ser ud. Det er fantastisk. Så skal du bare se trikset. Og så kommer lige her. Så sagde jeg. Nå. Hvad er det? Det er sådan noget cheddarost. Så, nu kan og det kan du man kan lugte. Se der. Det er meget vigtigt, at det foregår i en resolut og hurtig bevægelse. Ja, sådan. Ja, det må man gerne. Man må godt sådan lige klappe den lidt. Skal have sådan, det skal smelte sammen. Ja. Tak. Rough food. Ja, det er varmt. Smager fint. Det er det, ja. Jeg tror, det var sindssygt stærkt, men det er det jo ikke. Det nærmer sig en krasser. Altså, jeg påstår simpelthen, at jeg kan se, om der kommer en kriminel hundelufter, som bare hjemmefra har besluttet, jeg samler sgu ikke noget op. Der. Så løsner de lige karabinen herinde på halsbåndet. Så ruller den der automatiske snor så op i håndtaget, så går de med det. Så går de et helt andet sted. De går i deres egne tanker, og hunden den er stregen af helvede til. Ja. Så de ser det ikke. Men det har de jo besluttet. Og sådan er det bare. Det vil være det mest ydmygende, man kan udsætte mig for. At gå med sådan en blå plastikpose bunden fast på en hundesnor. Ja. Igennem parken, mand. Ja. Så vil jeg hellere aflive hunden. Ja. Så nyde den, Jørgen. Gør jeg også. Vi vil aldrig nogensinde få den op på den stige der. Så jeg er spændt på, hvad du har lige af planen der. Ja. Og Poul, kigger du ikke lige ind med den der kran, du? Bare vent og se, mand. For helvede, kan den komme ind? Ja. Ej, det er da... Det er for vildt, du. Bare vent, når den står her, så ligner den en grøn edderkop. Den kan jo gå ind igennem en dør i et hus, mand. Den er sjov. Ej. Så kører vi akustisk, du. Kom. Sikke et klaver her, sidder mand. Kan du se en lille bitte edderkop, du? Skidigt. 2,8 tons, du. Hjelm på. Skal du have? Ja. Det er meget godt. Hvis du ser hernede, så er det midt i, du. Ja. Det kan vi ikke, det kan ikke blive bedre. Har du den? Ja. Bak. Det var bak. Ret op. Den, nej, derovre af. Ja, ja. Håndbrems. Er sådan her? Shit, altså bare for... Prøv lige at se her, det er bare 2 fingre, ikke også? Det er dejligt, du. Vi kører op. Ja, det er godt, vi har god tid, Jørgen. Ja, det er fint. Ikke? Ja. Det ser fornuftigt ud.
går du rundt efter? Jeg måler. Måler? Åh, du sover godt i nat, du. Du trænger til det der. De er helt rusten, de pære. Er du fandme måler, eller hvad? Jeg skal bare måle, hvor højt du kommer op. Det skal der være en, der gør også. Ja, sådan. Kan jeg på øjemål, kan jeg se, at vi er rigeligt op. Kom. Det her, det kan da slå en død mand ihjel. Hop, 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 hop. Ret op. Hiv. Det er rigeligt. Åh, det er dejligt. Sådan. Fint, du. Fedt. Hvad sagde jeg? Sådan bygger man kontroltårn, ikke? Og du skal have førersædet, min ven, ikke? Det skal jeg. Jeg åbner da gerne døren også. Ja, tak, tak. Sådan. Så er der sgu noget ved at have et kontroltårn. Nej. Ja. Du får dyret her. Ja, tak. Oh. Hallo. Hallo. Hey. Nej, det er helt sygt, mand, at sidde her. Så kommer der sådan her, hvis der er noget. Hallo der. Hvad tabte vi lige noget der? Ja, så busen. Ja, det er flot det der. Rigtig god dag til dig og hunden, ikke også? Flotter. Hej. Han synes, det er sjovt, det er fedt, du. Kan du ikke se det, du? Kan du ikke se det? Nej, du får et svag, mand. Men man kunne jo også bare lige bruge hornet for lige at lidt mere diskret. Jeg ser bare sådan en. Ikke mere hold. Nej. Så ved de godt, det er galt. Ja. Hvis der kommer nogen i hjørnet. Ja, der kommer en løbende der. Katastrofeblink. Nu. Nu. Nu kommer den for højre. Det er en grøn løber. Kom, nu skal du ikke råbe efter. Nej. Bare sig hej. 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 Prøv at se, hvor bred den er over hofterne. Ja. Der, ikke? Jo, det er dejligt, ikke? Det vil godt lide. Hvad skete der der? Så nu slipper hun løs, du ved. Ja. Nå, vi vil være venner med alle hundene. Ja, vi kan godt lide dem. Vi vil bare ikke træde i deres efterlæske. Men jeg lover dig, når vi sidder her, så bliver det ikke her foran, de gør det. Det gør det ikke, du. Og det vil jo rygtes hen af stranden. Men altså, bare det, du har brugt en dag, du, på det her, det kan jeg leve på længe, du. Skål. Skål. Ved du, jeg kan holde øje med ind i bakspejlet og hele pivetøjet derinde, du. Når konen? Ja, sidder hun derinde? Nej. Gluk, du gamle. Gluk.